den tog godt, den der. Åh, det er en god fisk. Det var bare et fantastisk havørredhug, jeg fik der en forårsdag i det sydfynske. Den fisk vender vi tilbage til senere i filmen. Fyn ligger lige midt i Europa og lige midt i Danmark. Øens geografiske placering med lavt strømmende vand på alle sider giver perfekte forhold for havørreden. Jeg er vild med havørredfiskeri, og jeg er så utrolig privilegeret, at jeg bor på Fyn. Og det er simpelthen et fantastisk sted at bo. Her kan jeg 365 dage om året fiske havørred på kysten, lige når det passer mig. Det gode fynske havørredfiskeri skyldes blandt andet en organisation, der hedder Havørred Fyn. I den her film vil vi vise jer, hvad Havørred Fyn arbejder med. Hvordan den er opstået, hvordan visionerne er kommet, hvordan man elfisker havørred om efteråret. Hvordan man opdrætter havørred på Fyns laksefisk, også kaldet Elses Minde. Hvordan man sætter smolt ud. Hvordan de frivillige arbejder med vandløbsrestaurering og genetablering af gydebanker. Vi skal se, hvordan havørrene gyder helt naturligt i åen. Og så skal vi først og fremmest, men ikke mindst, på nogle fede fisketure langs de fynske kyster. Ah, var det fedt? Ja, der var den. Oj, prøv at se ind i den her. Ja. Der er den. Der er den. Yes! Det er meget sjovt med de store blink. Det er store blink, tænker, ja. Tænker, det skal være smart. Alle de små igennem, og så tænker jeg, det eneste. Her på Fyn, der tager vi jo havørreden alvorligt. Faktisk så alvorligt, at vi har noget, der hedder havørredens dag. Vi hører en række foredrag omkring havørredbiologi og havørredfiskeri. Havørred Fyn, det er en tværkommunal organisation baseret på tre ben. Det ene, det er udsætninger af ørreder til fiskeriet. Det andet ben, det er, man kan sige, det bæredygtige ben, det er, at vi igennem de sidste mange år har restaureret en lang række fynske vandløb, givet støtte til det, og derudover fjernet en lang række spærringer. Og det sidste ben, det er jo så at fortælle om fiskeriet vidt og bredt, og det er særligt til udlandet. En af grundene til, at hele Havørred Fyn-projektet startede, det var, at vi ønskede faktisk at skabe verdens bedste havørredfiskeri på Fyn. Vi havde potentialet til det, vi manglede bare fiskene. Nu er vi i en situation, hvor vi har fået genskabt nogle vandløb, der holder en god bestand af havørreder. Og det er altså noget, som man efterhånden lægger mærke til ude i verden. Vi har nu rigtig stor aktivitet af udenlandske turister, særligt fra Holland, Tyskland, Norge, Sverige, der kommer hertil, fordi de simpelthen kan se, at her har vi et ganske unikt fiskeri efter en stærk, vild bestand af havørreder, der så er suppleret med indtil videre nogle udsatte havørreder. Hele det her projekt, det kunne sådan set ikke lade sig gøre, hvis ikke at der var en lang række frivillige kræfter, der var med til at løfte man kan sige, det kommunale initiativ til noget ganske unikt her på Fyn. Da jeg startede min fynske kystfiskerkarriere for cirka 35 år siden, der fiskede man hornfisk og torsk, og så drømte man om havørreden. Men ofte blev det ved drømmen, fordi det var meget, meget svært at fange havørreden, for der var næsten ikke nogen. Jeg var selv 5 år om at fange den første. Men det ændrede sig faktisk med årene, og det var fordi, der var nogle fremsynede mennesker, der skabte et projekt, der hedder Havørred Fyn. Og de er jeg faktisk til stede her sammen med, Mogens Michael og Jørgen Dan. Der var meget fremsynende og sat noget i gang, som vi har glæde af den dag i dag. Jeg har dannet skole flere forskellige steder i Dannevang. Ja, I ser misundeligt til. Mange steder fra. I sidder. At der er mange, der ser det som et lystfiskerturismeprojekt, men det er mere end det. Det bygger både på lystfiskerturismen, men også på, at vi forbedrer forholdene for havørren i vandløbene, og vi styrker de naturlige bestande med udsætninger.
Og det var den treenighed, de tre ben, som projektet står på, det var det, som Jørgen Dan udviklede oprindeligt. Det skulle blive en del af den fynske identitet og en del af den fynske turistprofil. Og det må man sige, det lykkedes. Nu er det så integreret en del, at der er til rigtig mange år fremover, hvor det fortsat vil være en del af den fynske profil. Og for mig er det jo det er eksemplet på en rigtig bæredygtig turistdestination, hvor man altså får udviklet noget, som ikke kun er for turisterne, men som vi også gerne selv vil bruge, og samtidig for at styrke vores naturgrundlag, og derved får bæredygtighed jo også et indhold. Og så tror jeg faktisk også, at det er det, fremtidens turister de vil efterspørge, fordi det er jo ikke noget, der kun er skabt til dem. Det er også skabt til fynboerne, og dermed bliver det autentisk, og det er det, man gerne vil opleve også som turist. Der var en fisk i overfladen lige herude. Ej, der var godt nok ikke meget at se, men jeg tror det. Jo, der var der. Kom så. Jo, der var der. Ikke så store. Man kan godt mærke på fiskens energi her og styrke, at vi er i foråret, hvor vandtemperaturen er nået i her 9-10 grader. Det er helt perfekt, og det er nu de allerstærkest. Smuk, smuk fisk i sin helt blanke forårsdragt. Sådan ser de ud, når de virkelig er på jagt efter føde her de næste par måneder. En stor grønlænder, som man kalder den, det vil sige, at den er klart over målet, den her. Det, jeg synes, der er så fedt ved de fynske havørreder, det er, at de er kystnære. De elsker at gå tæt på land, og de elsker at gå på lavt vand. Det vil sige, at der er masser af fiskemuligheder i de fynske fjorde og bugte og vige. Så et rigtig godt valg til havørredfiskeri, det er sådan noget knædybt vand her, og sådan noget fjordfiskeri, som vi har lige her foran os. Du kan selvfølgelig også besøge de åbne kyster. Dem er der mange, mange kilometer af på Fyn. Her er der sten på bunden, sten på stranden, høje klinter, dybt vand tæt på land, hvor havørrederne jager, og her kan du fange fisk helt året rundt. Jo, ej, hvor den tog godt, den der. Åh, det er en god fisk. Sug den bare i sig, den flue der, mand. Nej, hvor var det fedt. Så, svøm så ud af. Jeg skal ikke ligge herinde på det lave vand her og lave ballade. Det er bedre. Åh, hvor er den flot, mand. Sådan der. Det er bare en smuk forårshavet. Nå,
Nej, jeg er helt høj over sådan en fisk der. Altså sådan en forårsfisk på sådan en dag som i dag, med solen skinner, og man virkelig mærker varmen. Og så en fisk i den størrelse, der bare hugger og går ud af vandet lige med det samme. Det er fuldstændig fantastisk. Og det er sådan nogen, man slider for. Det er bestemt ikke hverdagskost. Heller ikke på Fyn. Toppen af Fyn, Fyns Hoved. Uendelig mange fiskemuligheder. Med Kattegat og Storebælt, der mødes på den ene side. Med Odense Fjord, der udmunder på den anden side. Alle vindretninger fungerer her, fordi det er så varieret. Vi har både øst, nord og sydvendte kyster her. Vi har fjord, vi har åben kyst, vi har dybt vand, vi har klinter. Alt er til stede her. Fantastisk fiskeområde på Fyn. Og her er vi på Helnæs i det sydfynske. Er der et fantastisk fyns havørrevir. Vi har vild, åben klintekyst med dybt vand her på den ene side. Vi har beskyttet et fjordområde herinde på den anden side. Inde i fjorden der udmunder flere vigtige havørreåer. Og det lukker fisk til på alle årstider. Man kan tage herned i alle vindretninger. Der er altid gode chancer i det område her. Som vi har set, så er der overvældende mange fiskepladser rundt omkring Fyn, Langeland og Ærø. Og det kan derfor være rigtig svært at vælge. Havre Fyn har udgivet den her lille fine guide, 117 fine fynske fiskepladser. Den giver forslag til nogle virkelig gode fiskepladser rundt omkring Fyn. Hver eneste plads i guiden er vist med et luftfoto og en månedsbjælke, der viser, hvilken måned og pladsen fisker bedst på, og hvilken vindretning, der er optimal på den givende plads. Dertil er der rigtig gode kort, man kan køre efter, hvor der er anvist parkeringspladser, eventuelle fredningsbælter. Alt i alt, alle tiders bog til at komme i gang med det fynske havørredfiskeri. Når jeg har tiden til det rigtige heldags havørredeventyr, så tager jeg meget gerne en tur til de fynske småøer. Sådan noget som Tåsinge, Sigø eller Langeland er nemmere at komme til via fine broer. De andre fynske øer, Ærø, Lyø, Avernakkeø, kommer man til via den lokale lille færge. Men fælles for dem alle, det er, at de har bydet på super havørredfiskeri. Og den helt store fordel ved en øtur, det er, at man kan altid finde en god fiskeplads, uanset vejr og vind. Ingen havørreder er lige med ingen lystfisketurister. Og er der ingen lystfisketurisme på Fyn, så er der muligvis heller ikke noget havet Fyn-projekt. Bottom line er, at lystfisketurismen og den indtægt, der er ved det, er super vigtig for projektets eksistens. Havet Fyn-projektet er finansieret af de 10 fynske kommuner med 5 millioner kroner samlet. 45% af de penge de går til udsætning af fisk. 41% de bliver brugt på vandløbspleje og vandløbsrestaurering, mens de sidste 14% de bliver brugt på markedsføring til udenlandske turister. I forbindelse med nogle tidligere nøgletal kan vi se, at der årligt er 55.000 overnatninger relateret til havørredturisme. Derudover så genererer den her turisme også 38 hele årsværk, og det genererer også en indtægt på mellem 50 og 58 millioner kroner. Derudover skal det nævnes, at overnatningerne de primært finder sted i forår og efterår, altså i ydersæsonerne. I dag sætter vi smolt ud, og det er de her 15 cm små havørreder, som er omkring halvanden år. Det er den 8. april, og det er som altid den uge på året, hvor vi fester, fordi det er der, hvor de små havørreder, vi har passet i cirka halvanden år, de skal ud i friheden. Netop her i april begynder de små ørreder at blive blanke, og det er et tegn på, at de er helt klar til at trække ud i havet. I dette stadie kaldes ørren for smolt. Der er næsten 60 fynske åer, og der sættes ørrede ud. De bliver sat ud i mundingen af åen, og inden for nogle få dage vil de trække ud i havet. Vi sætter dem ud her på Fyn, og på Langeland og på Ærø. Og når vi kommer ud med dem, så står der sportsfiskere klar. De har jo også været med til at fange forældrefiskene, og de går ud og tager imod de små babyhavørreder her,
på 15 cm, og så passer de på dem, når de kommer ud de første par dage. Sportsfiskerne skræmmer skarver væk og måger væk, så smolter de kan komme ud i friheden. Men det er en fed tid, det er en rigtig god uge, hvor det hele går op i en højere enhed, hvor alt det arbejde, vi har lagt i det, det betaler sig. Ørrene får nu et tilknytningsforhold til åen og vender tilbage hertil for at gyde efter 1-4 år i havet. Jamen i dag er vi i Vandpleje Fyn taget ud i Lindvæve, som ligger hernede bagved, sammen med et hold frivillige for at restaurere det her stykke vandløb her. Og det gør vi ved at udlægge gydebanker til havørter og skjulesten, og der skal også laves noget brinksikring herude, så vi undgår erosion. Det gør, at havørten den kommer længere herop i det her vandløb for at gyde helt herop. Lindvæve er blot en af mange små åer på Fyn, og en stor del af dens løb ligger i byområdet, inden løber ud i Odense Å. Vi bringer vandløbet i en bedre fysisk tilstand og økologisk tilstand. Vandpleje Fyn er en helt 100% frivillig organisation under de fynske sports- og lystfiskerforeninger. Og udover at lægge gydebanker ud og sørge for bedre forhold til vandrefisk i de danske vandløb, deltager vi også aktivt i det årlige elfiskeri, som skal sørge for, at vi får smoltudsætninger i foråret, så vi får bedre lystfiskeri rundt om hele Fyn. Vi er fuldstændig afhængige af, at frivillige mennesker kommer ud og hjælper os med det her. Så derfor vil jeg godt opfordre til, selvfølgelig, at vi får flere medlemmer i det, der hedder Grusbanden, og folk, der interesserer sig for Vandpleje Fyn og vores arbejde. Vi har virkelig meget brug for jer. Man kan fiske havørred på Fyn hele året rundt. Forårs- og efterårsfiskeriet regnes nok for den bedste periode, men sommerfiskeriet kan være fantastisk. Man kan fiske om sommeren, både i dagslys og om natten. Nattens sommerfiskeri i det svage månelys, hvor man skal bruge alle sine sanser for at fornemme, om der er fisk omkring en, er for mig noget af det allermest fascinerende havørredfiskeri. Det er sommer, og midt i juni her lige omkring Sankt Hans. Det er et af mine favorittidspunkter. Det er op ad formiddagen, og det må også gerne være middag hele dagen. Jeg fisker om dagen. Overhovedet ikke natfiskeri. Jeg opsøger sådan nogle rev som det her, hvor strømmen løber stærkt. Og så fisker jeg wobler og blink hurtigt. Det som der er i det her, det er, at fiskene de kommer, når de kommer, og tager meget hårdt ind på det her lave vand, og strømmen den bare buller løs. Den tog lige på kanten, den der. Hvad vil jeg ikke sige? Ja. Ja. Det var fint, den der, mand. Jeg fløj bare ud af munden på den wobleren. Oj. Der kom bare god fisk. Altså derinde.
Ja, der var den. Øj, prøv at se ind i den her der. Øj. Lige prøv at få noget bagvand. Nej. Det er bare på 20 cm vand, det her. Lige er det over. Ej, et flot håb. Ja. Ah, det er flot sommerfisk. Ja. Der er varmt. Jeg fik lige skiftet til bombarda og flue, og så kunne man lige overlæse det en mere her. Ah, der røg den af. Nej. Nej. Ah, det var altså en fin fisk, en halv meter. Ah. Vi står her på Sydfyn ved Syltemag Å og ved Vester Mølle. Der er Svendborg Kommune i gang med at lave en faunapassage. Der har været en spærring de sidste 500 år, der simpelthen har gjort, at havørnene ikke har kunnet komme forbi. Det er vi altså ved at råde båd på nu. Vi bruger næsten 3 millioner kroner på at skabe passage. Det er en stor investering, men det er også, eller måske en lille investering i forhold til alt, hvad vi har brugt på spildevandsrensning gennem tiden. Formålet er selvfølgelig at få skabt god økologisk tilstand i det her vandløb, sådan at miljøtilstanden generelt i vandløbet kommer i top. Det kan godt være, at sådan et vandløbsprojekt ikke ser ud af noget. Det er nemt bare lige at åbne op til en spærring. Men heroppe på marken ved siden af Vestermølle, der har vi hentet 4.000 kubikmeter ler, og der har vi så også lagt alt slammen fra mølledammen i deponi. Vi tror faktisk også, der er ådder i systemet, og det er noget, der er kommet inden for de sidste år. Så alt i alt, så er det her et miljøprojekt, som er til gavn for hele vandløbet. Så står vi her et år senere. Projektet er færdigt. Havørnen, de kan svømme forbi. De svømmer forbi møllen her. Opstemningen, den er væk, og nu kan de bare svømme direkte op til gydepladserne deroppe. Det er helt fantastisk. De bedste gydepladser for havørred findes, hvor åen er lav og stærkt strømmende. I de fleste tilfælde vil det være i den øverste del af åen. Jamen, umiddelbart efter projektet det var gennemført, så gik jeg en tur op langs åen heroppe. Der er desværre ikke ret meget grus deroppe endnu, men efter et kort tid der fandt jeg en gydebanke, og det var en fuldstændig vild oplevelse. At stå deroppe, der har formentlig ikke været nogen havørred gyde der de sidste 500 år, hvor åen har været spærret, og så ser jeg den første gydebanke. Jeg tror på, at det er mig, der har set den første gydebanke overhovedet deroppe i 500 år. Det er jo en oplevelse for livet. Jamen, spærringen her ved Vestermølle har været utrolig vigtig at få fjernet, men vi har stadigvæk nogle problemer, vi skal have løst opstrøms. Der er nogle rørlagte strækninger, der mangler en del gydegrus, der er en del skjulesten, vi skal have lagt ud. Midt i Odense ligger Dalum gamle papirfabrik. Produktionen ophørte i år 2010, men der har indtil for nylig ligget en opstemning og et stryg, som ikke gav optimal passage for hverken opgangsfisk eller udtrækkende øresmolt. Det, at opstemningen er forsvundet, betyder nu, at en 3 km stuvningszone opstrøms opstemning er forsvundet, og et kunstigt fald på 10 promille er blevet ændret, så vi har fået et vandløb med et naturligt fald. Projektet har været rigtig mange år undervejs, og det er rigtig fint at have Havørred Fyn, når vi får muligheden for at gennemføre det, så kan Havørred Fyn sørge for, at det økonomisk også kan lade sig gøre. Det, at vi har fjernet opstemningen, betyder ikke kun, at vi får 800 meter rigtig super godt vandløb her. Det betyder også, at hele opstuvningszonen er fjernet, og at man får et fint vandløb på 3 km. Og så betyder det noget for hele oplandet til Odense Å. Odense Ås opland dækker 600 kvadratkilometer. Og alle de projekter, som kommunerne gennemfører, blandt andet med støtte fra Havørred Fyn, får jo først fuld effekt, hvis der er en ordentlig adgang til havet fra havørreden. Jeg
Men her står vi ved en lille bæk, der løber ud i Staviså her på Fyn. Og den her lille bæk, den var der ikke for 10 år siden, der lå den i rør, men så blev den frilagt, og der blev genskabt et godt vandløb. Det er sommer nu, og derfor er der ikke ret meget vand i bækken, men der er masser af små ørreder. Og næste år er der også mange små ørreder, fordi til vinter, når der kommer meget vand, så kommer der store ørreder op og gyder og sikrer de næste generationer. Og grunden til, at man har restaureret bækken her, det er, at de små bække er meget vigtige i vores natur. Det her ørrene gyder, og vandløben er faktisk en slags blodrør i vores natur, som får tingene til at hænge sammen. Udover den naturværdi, der er i at restaurere sådan en vandløb her, så er der også en stor økonomisk gevinst for samfundet. Sådan en lille bæk, den kan producere så mange ørreder, at det har en værdi for samfundet på mindst 283.000 kroner per kilometer per år, når naturen den virker. Og det skyldes simpelthen, at de små ørreder herfra, de svømmer ud i havet og bliver til store havørreder, som lystfiskerne gerne vil fiske på. Og det producerer så stor en omsætning, så hver af de små ørreder, der vandrer ud herfra, de har en værdi på 500 kroner for samfundet. Så kan man sige, hvordan ved jeg, at en ørred herfra den er 500 kroner værd? Det er simpelthen fordi, at vi har kombineret vores viden om, hvor mange fisk, der kan være i sådan en vandløb, hvor mange, der vandrer ud, hvor mange, der bliver fanget af lystfiskere, og så hvor meget bruger en lystfisker på sin hobby i omsætning med leje af sommerhus, fiskegrej og alt det der. Hvis man kombinerer alle de tal, så kan vi se, at hver eneste af de små ører, der vandrer ud, den er 500 kroner værd, og en kilometer af bækken er 283.000 kroner værd om året. Og de større vandløb er faktisk endnu mere værd. Alle andre lystfiskerprojekter i Danmark, og der er jo flere både på Sjælland og i de jyske, de hviler på skuldrene af havet Fyn. Det, at de tog initiativet og fik sat fokus på værdien af naturen, har været ekstremt vigtigt. Og jeg vil så sige, det, der giver projektet rigtig, rigtig, rigtig meget troværdighed, det er jo, at de lokale sportfiskere bakker op om det. Jeg taler jo tit med dem, og de taler med stolthed om havet Fyn, og samarbejder tæt med dem på alle niveauer. Og det, at der i dag findes et vandpleje Fyn, og en fynsk grusbande, som jo har inspireret andre grusbande rundt omkring i landet, det er udelukkende resultat af, at den idé med, at det kan betale sig at restaurere det enkelte fynske vandløb, som så giver det gode fiskeri ude på kysten. Og jeg kan da med glæde fortælle, at Danmarks Sportfiskerforbund gennem alle årene har arbejdet tæt sammen med Havet Fyn, både i forhold til restaureringsprojekter, men også i forhold til at regulere fiskeriet ude på kysterne, altså en fiskeriforvaltning, som har givet rigtig mange flere havørreder til både de lokale og turisterne. Locker 20, ich glaube eher 25 Jahre her sein, habe ich auf Langeland meine allererste Meerforelle gefangen. Nach 3 Tagen werfen und ich hatte ein paar Nachläufer und Bisse, war total aufgeregt, hing dann endlich die erste silberblanke Meerforelle. Die war sogar blank, aber ein bisschen zu klein, 39,5. Dreimal gemessen und dann doch zurückgesetzt. Und ja, seitdem lässt mich Fyn und Langeland nicht mehr los. Einfach immer wieder gekommen. Wir sind im Frühjahr mehrere Wochen hier gewesen, eigentlich jedes Jahr. Die Küste ist wunderschön. Die Fischerei ist gerade im Frühjahr wirklich fantastisch. Und vor allem finde ich gut, dass hier etwas getan wird für die Meerforelle. Also das Projekt gibt es ja jetzt schon so lange. Und man merkt es einfach. Ne? Also der Fischbestand ist gut. Ich finde es halt schön, dass heutzutage mehr auf die Natur geachtet wird und man versucht halt auf die natürliche Reproduktion zu setzen und die Gewässer zu verbessern. Das fühlt sich viel richtiger an, wenn man hier ist, wenn man das Gefühl hat, hey Mann, ich fange hier wilde Fische und nicht nur ausgesetzte. Gesundes Maß unterwegs. Ich war jetzt bestimmt 5, 6, vielleicht auch 8 oder 10 Mal hier auf der Insel. Immer mit Freunden zusammen und immer hatten wir eine gute Zeit. Schöne Meerforellen gefangen, wirklich tolle Fische. Was du da? Abends zusammen über die Fische und die Erlebnisse zu reden, zusammen Fliegen zu binden, zusammen Fisch zu kochen.
Okay, was hast du? Das macht richtig Spaß. Ja. Geil. So soll das sein. Natürlich nehmen wir auch mal einen Fisch mit. Also ich würde sagen, in der Woche mit der ganzen Gruppe nehmen wir vielleicht 3-4 Fische mit, wenn es gut läuft im Frühjahr und wir blanke Fische haben. Die werden dann abends echt schön zubereitet und richtig gefeiert mit allem Mann. Mit einem Schnäpschen und dann richtig schön zubereitet. Das gehört für mich zum Erlebnis echt mit dazu. Aber die allermeisten Fische setzen wir zurück. Es fühlt sich einfach gut an, wenn man irgendwo auf so einer großen Insel wie Fyn steht und weiß, hier wird was getan. Für die Angler, für die Meerforelle, für die Umwelt. Das fühlt sich einfach gut an. Deswegen kommen wir immer wieder. Man kan ikke køre ret mange kilometer på Fyn, før man passerer en lille uanselig å, som man sikkert ikke lægger mærke til eller dårligt ved, hvor er. Men havørrene, de ved, hvor de er. Og det er hernede i de her små åer, lige så tæt på, hvor vi bor, at tingene foregår. Og se bare her, 50 meter fra landevejen, der løber et fantastisk smukt lille vandløb. Rislende løsligt afsted, vandene klart og rent og fint. Og her er grobund for masser og masser af havørre. Vandløb som dem her findes der mange af på Fyn, og der kommer faktisk flere og flere. Ja, det lyder mærkeligt, men det er fordi, at man åbner flere og flere adgange. Man åbner adgangen for havørren til flere og flere af den type vandløb her, hvor gydningen foregår helt naturligt. Og det er her, at det gode fynske havørrefiskeri ud i vores kyster skabes. Det er det her, det hele drejer sig om. Sten, småsten, gydegrus, der ligger i bunden. Det er det her, ørerne de kommer op og graver i og lægger deres æg. Det er så vigtigt for de her vandløb, og det er der heldigvis masser af på de her små strækninger, de her små bække. I større vandløb trækker havørren op i åen fra om sommeren, men i de mindre vandløb er det først om efteråret. Tidligt begynder de at danne par. Men uanset hvornår fisken trækker op i åen, så er det først i november eller december, at de gyder. Inden da søger de efter gydepladser, og under den ellers idylliske overflade foregår der hannerne imellem voldsomme kampe om de bedste pladser og de lækreste hunner. Fynske havørre gyder i de mindste fynske bække og åer. Og det kan være en kæmpe oplevelse at gå ud til de her bække i november-december måned, gå op langs med dem, og så holde øje med, om man kan få øje på nogle gydebanker og nogle gydende havørre. Gydebanker kan man kende på, at bunden er lys på nogle lavvandede steder. Så nogle lyse pletter, hvor havørren har gravet sandet op og gruset op og har vendt det, så den lyse side kommer op af. Det kan være en fordel med et par polariserende solbriller, så kan man bedre se ned i vandet og se, om der står et havørrepar foran sådan en gydebank som den her.
Kort efter gydningen trækker de voksne havørreder tilbage til havet. Æggene ligger beskyttet mellem småsten og grus og klækker til foråret. Der er bare en fisk. Er der? Ja. Se nu der, der var den igen. Var den der igen? Ja, den kom lige efter det, ikke? Var der en? Er den så? Ah, kom on. Ah! Kom så. Ej! De kraft, det er ikke nemme. Det var utroligt. Yes! Bare helt blinkæsken igennem. Så en stor 22 gram tripper. Væk med alle de der små blink der. Den største blink, jeg havde. Det er det der med at skifte til store og små ting. Nogle gange så går vi her begge to og fætter med små bit, der blinker, fordi de er svære. Så kan vi godt tage sig bare at finde det største med våben, man overhovedet har. Godt fisk, den her, mand. Det er meget sjovt med de store blink. Det er store blink. Jeg tænker, det skal være småt. Alle de små igennem, og så tænker jeg, det eneste, der virker her, det er bare en ordentlig pløk, så kom den lige med det samme. Ja, det, ja. Jeg satte også lille flue på. Ja, så får jeg gøre det modsat. Ja. Vi prøver altid, når fisken er svær at gå ned af i størrelse. Lige hen og have spidsen af det der lille tangrev der med han. Den kommer der, fisken. Ha? Der var den sgu. Så mange chancer får vi jo heller ikke. Jo, ej. Ej, nej, nej, nej. Så er den bare efter lige til sidst. Kom så. Nej. Der blev jeg for ivrig. I sensommeren, allerede i juli måned, men især i august, der tager de fynske havørreder farve. Det vil sige, at de mister det blanke skær og får et brunligt, gyldent skær, som efterhånden, som efteråret går, bliver mere og mere mørkebrunt og changerer i alle farver fra orange til gul til lysebrun, mørkebrun. Virkelig flotte bliver de, både han- og hundfiskene. Det er fordi, de bliver farvet, de skarper i åen, de skarper gyde, det er simpelthen deres yngledragt. Fra den 15. november, der er de fredet, de her fisk, der skal man sætte dem ud igen. Og vi kommer lidt længere hen mod november og december, hvor man begynder at sige, at nu efteråret slut, nu bliver det vinter. Så kommer der igen et større indslag af blanke fisk, når vandtemperaturen kommer lidt ned. Og så forsvinder de farver, de er simpelthen fundet op i årene, hvor de skal op og gyde i løbet af vinteren. Nå, det er jo bare den gamle lærdom, at når du er inde i fisk, så er du altså nødt til at være koncentreret helt fint. Så, der var den. Ja. Den kom lige ud af ingenting igen. De står nærmest bare ved tankduskene, og så når fluen kommer, så bare og tager den. Det er ikke sådan noget, de bevæger sig særlig meget rundt. Igen sådan en gylden en på 250.
Det var lige præcis en af de her gyldenbrune efterårsfisk, som tog fluen her. Og de står ofte på meget lavt vand. Og det skal man tænke på, når man går og fisker. Sådan noget knædybt vand her, det er super, hvor de går og står. Så husk, fisk først og vade bagefter. Og det vil i det tilfælde her sige, at jeg lige hver tiende kast lægger i samme retning, som jeg kommer til at vade lige om lidt. Og det var også lige præcis sådan et sted, jeg hentede fisken. Var jeg bare gået derned af, så havde jeg skræmt den i stedet for. Lige kort og kontant omkring det her efterårsfiskeri, så er der en ting, man skal være opmærksom på, det er, at fiskene går på meget lavt vand i forhold til foråret, hvor de kan gå både dybt og lavt. Noget andet det er, at 9 ud af 10 fisk i efteråret af dem, jeg fanger, de hugger altså i finstoppet. Så det er vigtigt at holde øje med sin navn og kigge, om man har en følger, og så lave det her stop. Vi skal i gang med at elfiske nu her i Vejrebå, som løber til Odense Fjord. Et rigtig spændende vandløb. Vi skulle elfiske efter moderfisk, havørred, hanner og hunner, som er op for at gyde nu. Og elfiskeri, det foregår ved, at vi har en båd, vi trækker efter os. Og så har vi en generator, der laver noget strøm. Og så har vi en plus-elektrode og en minus-elektrode. Og så kan vi tiltrække fiskene til plus-elektroden. Det er skidesmart, fordi fiskene står inde i sivene og gemmer sig. Og så er det rent tryllestav. Når vi så putter elektroden ned og sætter noget strøm til, så kan man faktisk hive dem ud derfra, og så kan man nette dem med det net, jeg har i den anden hånd her, og uden der skinner ved dem. Og så tager vi dem med op i karret her, som vi også har i båden. Vi trækker efter os og kan tage dem med til Odense, til vores klækkeri. Det gør vi her i den her periode, hvor vi er nu, i november og oktober, slut oktober, og så hele november, det vil sige næsten halvanden måned. Vi er ude at elfiske næsten alle hverdage. I weekenden der er det sportsfiskeren, der er ude og bruger en masse tid på det. Vi står nærmest helt inde i sivene. Oh. På denne 700 meter strækning af åen blev der fanget lidt over 40 fisk på 3 kvarter. Alle fisk registreres. En vild hund på 50, garnskade og umoden. Ham her, eller hende her, det er en ham. Han rører med. De sorteres, og det er kun en lille del af dem, der tages med til klækkeriet. Når vi har været ude at elfiske i en masse forskellige fynske vandløb, så tager vi fiskene med hen i vores moderfiskeanlæg, som det her hedder, og så har vi dem adskilt i 3 områder, Østfyn, Vestfyn og Odense Fjord, alt afhængig af, hvad vandløbet munder ud. Tjekker vi, om det er hanner eller hunner, og måler dem. Og på den måde så registrerer vi alt, hvad der kommer ind, og når det så på et tidspunkt er blevet afstrøget, vi har taget æg eller sæd fra dem, så de kommer ud igen, så registrerer vi dem. Så vi holder meget nøje øje med, hvad der kommer ind og hvad der går ud igen. Og i weekenden, så er det sportsfiskerne, der er ude og elfiske i en masse fynske vandløb. Og de tager også fiskene med herind. Og sportsfiskerne ligger en masse frivillig tid i det her projekt. Og uden deres kæmpe indsats, så var der ikke noget projekt. Når vi har taget fiskene med ind på Fyns laksefisk, efter vi er ude at elfiske, så skal de stryges. Og det gør vi ved, at vi bedøver dem, for det er meget mere skånsomt for dem. Og når vi håndterer dem, når vi stryger dem, at de er bedøvet, så kan vi have dem længere tid over vandet.
så stryger vi først 100, cirka en liter i sådan en skål, og så holder vi øje med, hvor mange hunder vi stryger, for vi skal bruge tilsvarende lige så mange hanner, for at vi får den der genetiske variation. Det er også vigtigt, at vi, når vi er ved ud af elfiske, så tager vi både de små og de mellem og de store, for vi igen, så skal vi have den genetiske variation. Og fisken, når de så er afstrøget, så kommer de ud i naturen hurtigst muligt igen, for vi skal hele tiden huske på, vi låner fiskene, og vi skal passe på dem, og de skal tilbage til naturen og indgå der igen. Når vi så har afstrøget fiskene, så har vi jo så æggene i en skål, og så har vi sæd for hannerne i forskellige andre kopper. Og så foregår befrugtningen herinde, og det er egentlig relativt simpelt. Det her gælder om at hælde det sammen, og så sætte hånden ned i og sørge for, at æg og sæd bliver blandet, og selve befrugtningen sker. Og efterfølgende, så skal det så vaskes rent, fordi hvis der er nogle urenheder, så skal det vaskes væk. Og så skal vi måle, hvor mange liter der er, for vi regner med omkring 10.000 æg per liter. Når æggene så bliver befrugtet og bliver vasket, så kommer de ud og ligger i en klækkebakke herinde i klækkerummet. Og så sker der så en masse celledelinger, og æggene de skal have lov at ligge i fred i en måned, inden de udvikler sig til det, man kalder øjenæg. Det vil sige, at man kan se to sorte prikker i ægget, og det er fiskens øjne. Efter cirka en måned, så klækker de og kommer ud af ægget. Så har de sådan en blommesæk, en medbragt madpakke med, som de lever af et stykke tid. Når de så skal have noget mere plads, så skal de flyttes ud i de her anlæg, vi har her. Og det er ligesom klækkerummet, så er det, vi kalder et recirkuleret anlæg. Det vil sige, det er et moderne opdrætsanlæg til fisk. Et landbaseret anlæg, hvor vi genbruger vandet, vi renser det, og vi holder øje med vandkvaliteten. Og på den måde, så er det miljømæssigt forsvarligt at have dem på den måde her. Og her i de her anlæg, så går de i alle små halvandet år, indtil at vi skal sætte dem ud. Og i den tid, der er der jo en masse daglige opgaver. Vi fodrer dem, vi kigger om der er nogle døde fisk, og vi holder rent, og vi skyller biofilterne, som er en del af de her recirkulære anlæg. I april måned, så forlader de trygge kår her, og så bliver de sat ud i en masse vandløb fordelt på hele Fyn. Og sådan er ringen sluttet. Ja, eller var ikke det? Den er bedre. Den er sgu finere, den her. Hvor er den smuk.